så prøver jeg at se, om vi ikke alle kan skubbe frem, og så skubbe de andre frem af. Ja, lige løb. Andreas, tæt på en mand. Så skift. Så lad Nora tage ham, og så gå videre op.
lige at se. Første gang, kom første gang. Ja, okay. Igen, igen. Godt spillet. Dagbro, kom. Hjælp ham. Rolig, rolig. Tobias, han er god. Tobias, du er med dig. Andreas, gør nu den sikre aflevering. Kom ind i den. Kom nu, kom nu, kom nu. Bare så, kom nu. Okay, okay. Så tilbage hurtigt, Andreas. Kom med. Kom nu. Okay.
Godt spillet, Hector. Rigtig. Mati, bagud. Sådan, sådan. Og der kan skifte side. Skifte side, ja, rigtig. Ud af Hector, ud af venstre. Hector, du er venstre. Thank you.
Elsner, du skal kalde på den! Få nu en aflevering på station på. Godt, Emil. Tobias, husk nu, hvad jeg sagde! Andreas, flot. Prik den, kom, prik den. Ja, kom. Nej, Mads, kom. Godt, Andreas. Modsat, modsat, kom, modsat. Rigtig flot, Andreas. Det er lige det. Tæt på, drenge. Kom mere tilbage. Du kan helt tilbage til målet. Kom så.
Merke ich denn lange? Ja, Merke, komm mal. Merke. Ich bin aber noch was viel besser als das. Wie mache ich? Komm wieder hin. So denn. Wie denn? Wie muss ich es haben? Ja, Mimi!
Kom igen, Italien. Kom igen. Kom. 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 Vi vil godt skifte næste gang. Op, op. Langt ud, spark, brud! Vi er bare dernede! Kom lige på den, kom! Kom, fremad, kom! Forsvar, kom! Tobias, kom nu! Hop. Kom nu, fremad, kom nu, kom nu! Nu. Emil, længere frem! Kom igen! Kom igen, Andreas! Kom igen! Christian, du presser! Ah, du er ud af! Han er ud af! Kom nu! Kom nu! Kom igen, igen! Pas! Det er godt, Elsen! Hvem har fireren? Hoff! Fireren! Han vil godt tage brug. Kom nu på plads, grøn. Vi taler. Ned og sup, ned og hjælp, ned og hjælp. Elsa, kig op, hvor er din mand? Godt spillet. Dommer, vi bytter næste gang. Ræk den, tal ud i jersen der, og videre, kom igen. Så er du venstre midt. Okay. Eller venstre bak. Ryk,
Christian the other day. Pas nu på, Mati, du bærest! Godt taget! Sådan! Ja, vi skal bare få dem til nogen, der holder de plads i bilen. Ja, vi er forvirret nok i forhold. Lige nu er vi nede. Vi kan have en udskift. Kom. Mati, se fremad. Ja, det er godt. Kom ind. Sofia sang. Mati, så kommer du tilbage. Kom nu. Kom. Ja, lige mød den. Ja, sådan der. Afsted til jer. Modsat. Kom igen. Kom. Hva? Ja. Nå, ja, kom. Hvor er punden? Rigtig. Andreas, halv bunden og flyt dig. Nej, dyb sikring, ja. Nej! Kom nu, bliv ved! Bliv ved! Godt, Emil. Der skal løbes, Emil! Tak. Til jer, løb med! Kom nu! Andreas! Andreas! Lang bold! Lang bold! Christian med ham her! Sku ikke den her til. Så løber der ind på midten. Tag din mand til op. Længere fremad. Find en mand, Emil. Kom her, Hjalte. Er du klar? En lang hjælp. Det er godt. Andreas. Andreas. Du ryger frem fra toppen. Du ryger frem, helt frem nu. Du skal op og skole mål. August. Du er venstre midt. August! Du er venstre midt! Herover! Her! Hvor er der sket et eller andet? August, kom nu herover! Venstre midt! August! Du er venstre midt! Ja, okay, du er med! Du er med! Kom tilbage, det er godt! Hej dem! Kom igen! Godt løb, vi taler lidt frem løbet! August! Du er venstre midt! August, prøv at høre her! Tæt på, Hjalte, tæt på! Rød den! Godt arbejde, August. August er oppe af linjen. Op af linjen. Så lige op. Ind over mod Lukas, Nora. Kom sat. Kom ind, kom ind. Godt se, Emil. Ind på din side igen. Andreas. Kom igen, kom
Kom igen! Nå, hvis den løber igennem. Tættere på. Christian, tæt på. Fremad, fremad. Udmærket. Skyd, skyd. Udmærket. Kommet. Det kan man godt se. Det er din søn. Godt kommet ned. Godt, Andreas. Janne. Mere fokus i sidste minutter, ikke også? Jeg kan ikke se det, din søn. Jeg tror, det kunne være en løb. Jeg løber straight. Ja. Godt kommet, Andreas. Bagud, Andreas. Ja, kom ud af, kom ud af. Yes. Ah. Sådan, kom så. Kom så. Kom så. Sådan der. Kom, Mati. Flot. Godt kommet. Godt. Godt. Kom, hjælp, Mati. Hjælp. Andreas, i mod. Kald på den, lille Andreas. Så du kan få den. Kom og stå, vi har forbi. Hey, hvad med? Kom, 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 Hvad er det, vi er over? Kom helt over. Ja, kom Dommer, må vi skifte? Ja, det er godt. Lang. Du har den, Mads. Ned på jorden. Prik den fremad. Kom ind. Lige fremad. Højre midt! Åh, højre midt! Emil, bevæg dig! Hvorfor når den anden side? Modsat. Godt. Kom så, Arthur, igen. Tobias, kald på den. Tobias, er der kom? Tobias! Kom og hvad siger tiden?
Christian, kom af, kom af. 4. 8. Okay. Vi er tæt på ham, kom. Og vi skal bare spille 3 minutter ekstra. Mindst. Hvor mange er de der i begge ender? Og vi har haft flest, og der var ikke. Ja, helt kan faktisk også træne. Emil og træk med fremad! Kan på den, ja. Kun én mand tilbage. Ikke tre. Fanden spil. Og så find en mand. Modsæt, Vilas, modsæt! Der er løb hurtigere. Hop ind i den. Kom Emil. Sådan der. Godt. Godt, hop med. Kom Emil. Vi ved. Godt se det, Emil. Klar, Emil! Kom igen! Godt, tak!